Halløjse, gutte, gudinder, velkommen til. Mit navn er Tonskjold, og i dag der er vi endnu en gang inde på Pontus Plus serveren. Sidste gang, vi står nemlig i sporten nu her. Sidste gang, der var det jo sådan, at vi fik fjernet min shop. Der var nogen, der var ked af det. Der var nogen, der sagde, Torten, hvordan kunne du finde på det? Og så har jeg bare at sige, at det gjorde jeg bare. Ja, yes. Grunden til at ødelægge min shop sidst, til jeg der ikke sådan fik ideen bag, det var, at den ikke rigtig solgte noget. Så det er derfor. Der er ingen grund til at have en shop, der ikke sælger noget. Men i dag der tænker jeg, at vi skal prøve at prank nogen, fordi det er lang tid siden, vi har pranket nogen. Og så er det også lang tid siden, vi har bygget på vores pyramide. Den skal vi også have færdiggjort. Vi har blandt andet bygget kraken, og vi har bygget en mini blæksprutte, og vi har fjernet vores shop. Alle de ting har vi gjort i mellemtiden, hvor vores tempel den bare har stået ufærdig hen. Så det skal vi også have ordnet. Det ved jeg dog ikke, om vi når i dag. Fordi i dag der tænker jeg nemlig, at vi skal pranke en, som jeg også sagde lige før. Prøv lige at se den der sprut der. Jeg er altså stadigvæk fan af den. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Lad os lige se her. For at vi kan prank nogen, så skal vi ud og have skaffet noget. Vi skal ud og skaffe noget til den prank, vi skal have. Og så udover det, så har jeg glemt at lægge det her dødt fra mig. Det er nemlig sådan, jeg har ikke haft tid til at spille Pontus, siden jeg var inde og smadrede min shop sidst. Fordi jeg har haft så travlt, som jeg har haft. Der skal jo 2 videoer ud om dagen nu her, og det gør, at man har lidt mindre tid til at spille de forskellige ting, men det gør også, at man glæder sig mere til det. Okay, så lad os lige se her. Vi skal have en skål. Tjek. Så skal vi have en skål med fortune, tror jeg. Er det noget, vi har? Er det en mulighed? Okay, vi skal også lige have tømt den der, kan jeg se. Nej, det er ikke en mulighed. Det kunne eventuelt godt være, at jeg havde det et eller andet sted i alle de her, så lad os lige se her. En skål med fortune. Skål. Det er jo sådan... vi er ved at være der. Det er jo sådan, at sidste gang, der fik vi ryddet ud i min shop. Og derfor så har vi også en rigtig mange shulker boxes her. Diamond shovels. Med forskellige ting. Og lad os lige se her. Er der en med fortune? Jeg mindes at have en med fortune. Jeg kan bare ikke huske, hvor jeg gjort 18. Og er det ikke fortune 3, der er det højeste, for så vidt jeg kan huske. Den der, den er faktisk rimelig god. Men jeg tænker bare, at vi tager denne her. Der er ingen grund til at have mending på. Det er bare spild, tænker jeg. Godt. Så skal vi have den ind igen, og jeg skal selvfølgelig også rydde op i alt det her. I det mindste husker jeg på, at det er mest jokes, de ligesom skulle med ud, inden det var, at vi sprang shoppen sidste gang. Hvad er mere brug for? Lad os lige se her. Har vi det, vi mere har brug for? Lad mig lige se. Har vi det? Det tror jeg ikke, vi har nogen steder. Nå, okay. Men det vi så skal nu, det er, at vi skal ud i en isbiome. Og det er vist noget med, at... Og jeg er ikke sikker på, om... Saki, han bor tæt på en isbiome. Jeg mener, han bor tæt på en isbiome. Jeg er ikke sikker. Og en anden ting, jeg ikke har, det er selvfølgelig Rockets. Fantastisk, Torten. Det var nok kommet til at ligge ind i alt det der rod der. Men det var forfærdeligt, jo. Men jeg tænker, på vej over til Saki, eller noget lignende i hvert fald, så kunne vi tage dagens kommentarer. Og dagens kommentar kommer simpelthen fra Victor, som skriver: hey, elsker din video, og så et hjert, og tusind tak for det, Victor. Og du må meget gerne sådan lægge fremtidige kommentarer, så kan det være, at du heldig nok at blive dagens kommentar igen en gang. Hvad er det her? Er det, det ligner en pumpkin farm. Det kunne vi egentlig godt lige nups. Bare lige sådan, du ved, god gammeldags og stjæle. Så må jeg lige sige til Sakke, eller hvem der har lavet den, at vi har stjålet noget pumpkin. Det har jeg ikke noget imod. Det er jo ikke fordi, at pumpkin det er væk for evigt, jo. Det er jo slet ikke derfor. Det skal nok vokse ud igen, gud, og kunne netop bare være sådan totalt... det er Sakkes pumpkins! Ja, slap af. Det skal nok vokse ud igen. Til jer, der ikke har sådan... Til jer, der sådan måske har fanget det, så i dag så skal vi lave nogle... hvad hedder det? Nogle snow golems? Ja. Jeg overvejer lidt at vente med den her prank til det jul, men jeg tænker bare, at vi kan lave pranken igen, når det er jul. Fordi jeg tænker, at vi skal have lavet en masse snow golems. Hvor mange? Okay, jeg har en del pumpkin. En masse snow golems. Og jeg tænker, at vi skal have lavet snow golems. Hvor mange skal vi have lavet? Fordi vi skal jo lidt overveje, hvor meget sne vi egentlig skal have med tilbage. Fordi der er ingen grund til at tage for meget sne med, og der er heller, det er lidt nede, når jeg har for lidt sne med og sådan noget. Men der burde være noget sne her. Er det der ikke sne? Nej, det der er sneblokke, snekugler og noget. Her er der sne. Det her, det er god gammeldags sne. Og det er jo sådan, at det her sne, det skal nok vokse ud. Hej isbjørn. Det skal nok vokse ud. Du angriber ikke, hvordan? Du er... Nej, du er... Okay, slap af.
Det er altså en sned. Sned, det skal jo nok vokse ud igen. En gang, når det sådan, ved jeg ikke. Torten, hvis du er klog, ikke også? Så gør du lige en smart ting, ikke også? Fordi Torten, hvis du lige tænker dig om, hvad er det så, der sker, når det er, at når det er, at du laver en snow golem? Hvad er det så, der sker? Så kan vi fange snow golem, få en masse sne, og på den måde, så har vi simpelthen ikke brug for flere snow golems, end vi har her. Fantastisk. Så lad os lige se her. Hvis vi får en masse sne, man skal vel ikke lave et ansigt ud af græskaret, skal man? Er det ikke... Jeg kan ikke huske, hvordan det er, man plejer at lave en. Er det ikke sådan, man plejer at lave... Okay, det fik vi ikke noget af. Er det så... Skal vi så udskære den? Jeg kan ikke huske, hvordan jeg udskærer den. Er det ikke noget med en saks? Lad os lige se, har vi... Nej, det er med en økse. Jeg ved bare ikke lige, hvorfor den ikke gider. 100 p. det med en økse, man skal udskære det. Det skal man ikke. Okay, lad os prøve med en saks. Vi har ingen saks med os. Så må jeg jo tage det med tilbage til min base, hvor jeg kom fra, og så må vi jo se... Jamen, det er jo forfærdeligt, det der jo. Inden det er, at vi skal over prank en, så laver vi altså lige et lille eksperiment. Fordi er det sådan, at man sådan kan placere de her... hvad skal man sige? Er det sådan, at man kan lave de her græskar nogen under vand? I hvert fald ikke sådan der. Er det så to, og så græskar? Det var to græskar. Okay, så de drukner. Så det er confirmed. De der snow golems, de drukner under vand. Det vidste jeg faktisk ikke. Har vi nok sne? Vi har lige præcis nok sne. Okay. Ellers havde jeg havde dræbt mig selv simpelthen. Jeg har simpelthen dræbt mig selv, hvis jeg ikke har nok sne der. Men vi kommer jo til, hvem vi skal pranke i dag. Og jeg tænker lidt, at det er Bedunas tur til at blive pranket. Ja, fordi jeg tænker, at Beduna, hun har sådan en... Hun har sådan en kæmpe område. Jeg mener i hvert fald, det er Bedunas base. Jeg mener også Anders bor der. Jeg er ikke sikker, jeg er overhovedet ikke sikker. Men jeg tænker, at det i hvert fald er Bedunas tur til at blive pranket. Fordi sidste gang, så lød det lidt til, at det var hendes græsker på, ovenpå vores shop. Ja, at det var det græsker, hun havde lavet. Så derfor så tænker jeg, hvad med at give hende igen med at lægge en masse snow golems inde ved hendes base. Det tænker jeg, det er en meget fed ting. Men prøv lige at se, den der kæmpe mansion her. Jeg er ikke, hallo Beduna, jeg er ikke så fan af det der. Lige det der, det er ret overdrevet. Du må lige fikse det der. Og det, Anders, hvis det er dig, der er bygget, du må lige fikse det der. Det der, det ser for stort ud. Ej, det er selvfølgelig gas, det ser faktisk ret så godt ud. Og prøv at se det her, hvad er det? Det er Bodil. Ja, okay. Og det er Frederik, nice. Og det er Rosa, nice. Okay, så de har fået lavet en kæmpe sal, det er jeg fan af. Du burde dog lige måske lave nogle vinduer eller sådan noget. Jeg aner det ikke, det er en stal. Jeg ved ikke, hvad man kan bygge ved en stal. Lad os lige se her. Er der ikke en vej ind? Der er en vej ind lige her. Okay, nice. Så vi har infiltreret bygningen, som man siger. Så lad os lige prøve at tage en rundtur. De har en pool. Ja. Vores dejlige golems, de skal altså ikke falde ned i poolen. Hvad er der herinde? Der er meget tomt. Det er hvad der er. Okay. Så indtil videre, så har de ikke fået bygget interior, eller det indeni ved deres kæmpe mansion. Men de har godt nok fået bygget den store der. Det er til at siges. Okay, så det her, det må være lagerrummet. Ja. Der, ui, hvad er det? Er det noget mænding? Øj, det var mænding. Jeg kan høre et eller andet, der er sådan... Ja, det er lige... Er det dig? Ej, det er den der bjeffer som en hund. Ej, hvad cool. Okay, der er ikke noget den der vej, vel? Nej. Der er squeezes æbleskiver. Okay, det er lidt nogle dagskamte æbleskiver, det der tager at sige i hvert fald. Det ligner det. Men lad os lige se her. Hvis vi nu placerer en golem lige her. Boop. Og så vi siger, jamen vi gør bare sådan her. Så har man nemlig uendeligt med sne jo. Og så kan vi bare lave 100.000 vis. Eller vi kan faktisk ikke lave 100.000 vis i golem. Vi kan lave 64 plus 15 golems. Det er hvor mange golems vi kan lave. Men prøv lige at overveje, hvor mange golems vi går rundt og lave med det her. Altså, det er jo vanvittigt. Hallo, du skal ikke... Nej, du skal lige stå stille, ikke også? Fordi vi har faktisk brug for dit sne. Og lad os se, altså vi kan lave... Og vi kan lave 14 golems lige pt. Nice. Så hvis vi gør det... Hvis vi sætter sådan golemsene meget spredt, jeg tænker det er sådan, det er en god ting. En golem her. Ja. Jeg er lidt bange for golemsene, de går ud herfra. Det kunne de godt finde på, tænker jeg. Aha. Og så nogle golems herhenne. En golem her. Og nu er det meget vigtigt, at I ikke går hen og siger til Beduna, Beduna! Torten, han har pranket dig. Det skal I lade være med. Hun skal selv opdage det, og det gør hun nok også meget. Jeg tror virkelig, hun opdager det, før I gør. Lad mig sige sådan.
Så vi har nogle der, og der så meget som Beduna spiller herinde, man. Så opdager hun det på 0,5, gør hun. Jeg har lidt glemt nogle skilte, hvor jeg kan skrive Beduna. Du er prinket. Du er totalt prinket, du. Så det skal vi også lige have fikset. Jeg tænker godt, vi må låne nu. Det der, det er simpelthen. Beduna, har du, vi kan tage den her. Fordi så får blokken, så gør vi sådan der, så gør vi sådan der, og så placerer vi den her igen. Bare rolig, vi har ikke griffet noget, slap af. Men vi vil lige se her. Det er sådan, jeg tænker godt, vi må låne nogle blocks og sådan noget fra dem. Det tænker jeg, det må vi gerne. Og sådan der. Men der skal selvfølgelig også være nogle sådan, nogle herinde, og vi lader dørene stå åbne, så de kan gå ud og ind og alt muligt. Jeg tænker, det er måden, vi gør det på. Ej, se, der er en hund. Prøv lige at se den. Ej, hvor den sød. Vi kunne have gjort det, at vi valgte at navngive alle, alle snemændene. Det har vi faktisk name tags til. Det tænker jeg, det kunne faktisk godt finde på at gøre. Men det kræver bare en del levels. Men jeg tænker, det er okay. Okay, vi er ikke mere sne nu. Lad os lige se. Hallo, Fister. Kan du ikke lige... Nej, kan du ikke lige stå stille, hvis lige har din sne? Hvis du lige står stille lige der. Perfekt. Så får vi lige en masse sne, nemlig. Og så tænker jeg lidt... Jeg tænker lidt, at vi... Skal vi navngive dem noget forskelligt? Det er jo sådan, jeg sagde, at jeg havde 64 plus 15. Var det ikke det, jeg sagde, at jeg havde af sådan en pumpkin head? Fordi så kan vi nemlig tælle os til, hvor mange name tags vi skal bruge. Og så samtidig, så kan jeg lidt navngive dem noget forskelligt alle sammen. Ellers så... Næh... Vi burde egentlig bare navngive dem det samme. Og grunden til det er, at det er meget billigere. Angående, hvad skal man sige, name tags og så videre. Men jeg vil lige få sat de resterende snemænd her, og så lade dem gå rundt. Og så vil jeg få navngivet dem sådan forhåbentligvis de alle. Det kan jo være, jeg ikke kan finde alle sammen, når det er. Men i hvert fald, så er jeg tilbage lige om lidt. Ej, prøv lige at se nogle søde lammer. Eller alpaka, ja. Det er loot. Ej, de har ikke kaldt den looter-lame. Har det to? Hvis de har kaldt den anden lame, så går jeg mok. Fordi det her, det er alpaka, det er ikke lame, selvom jeg vil ønske, det var lame. Men jeg tror, det er en loot-lame. Jeg tror, det er en loot, og så er det en lame. Ja, okay. Men det var ikke meningen, vi skulle hoppe på dig. Det er sådan, jeg har lagt en masse pumpkins. Rundt over det hele. Eller sådan snow golems. Og jeg tror lidt, jeg har lavet for mange, hvis jeg skal være ærlig. Og det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig ked af. Det kan jeg virkelig godt høre, ikke også? hey, jeg håber, de kan tilgive mig, mand. Jeg håber virkelig. Ej, det vil være forfærdeligt, hvis... Jamen, halløjsa. Skal I lige have en snevy? Er det det, I siger? Skal I have en snevy? Jamen, I får da en snevy. Det får I da. Det får I da lige. Som I kan se, så har jeg masser. Så har jeg sådan noget... Oh no, det var ikke meningen. Ups. Hallo, fix. Som I kan se, så har jeg lavet masser, hvad skal man sige? Kan vi lige ramme sådan der? Ja. Jeg har lavet masser af pumpkins. Det er faktisk sådan, jeg har brugt en hel stack indtil videre. Mhm. Og jeg tror lidt, at vi har lavet nok pumpkins nu. Men jeg har bare lyst til at bruge de sidste pumpkins. Ja, det er så et... Jeg har givet... Det var meget snevø, de fik. Det var ærligt i dag at sige, det var meget snevø. Jamen, det er forfærdeligt jo. Og lad os se her. Hvis vi så lige går herind, fordi som I nok kan se lige om lidt, så har jeg lavet masser af... vi kan lave masser her. Så har jeg lavet masser af pumpkins. Jeg har lavet ekstremt mange pumpkins. Eller golems. Jeg glemmer hele tiden, det er golems. Fordi prøv lige at se her. Der er golems, nu kan jeg ikke lige vise jer det. Der er golems derinde, der burde også være en golem her. Whoopty. Jeg har proppet nogle golems hernede. Der er sådan to golems, der går rundt hernede. Det lyder som... Der var to golems dernede. Det er der åbenbart ikke mere, fordi golems gik åbenbart bare mega meget mok på de der zombier der. Ja, okay. Det er selvfølgelig, hvad der kan ske. Men der er golems her, ja. Og vi skal selvfølgelig også lige have en golem herinde. Det skal vi da. Der er ret trængt herinde, det ved jeg godt. Men I får altså lige nogle venner her, det gør I altså. Bare lige sådan tre stykker venner måske, eller fire. Skal vi lave fire? Vi laver tre-fire stykker venner. Lad os lige se her. Det der, det er jo tre. Jeg ved godt, der er rigtig trængt. I behøver ikke sige til mig. Gå nu væk. Gå nu. Hallo?
Jeg prøver bare at give jer nogle venner, okay? Det er faktisk sværere i virkeligheden at få venneren på den måde, det er ikke også, så I burde være taknemmelige. Okay, men jeg mangler jo stadigvæk de der name tags. Jeg tænkte bare lige hurtigt at vise jer lamaen, så det vil jeg gå hen og skaffe nu her, hvor jeg lige har brugt de sidste 9 pumpkins her. Mange af jer kender mig, og I ved, når jeg pranker nogen, så finder jeg på de mest sådan mærkelige navn. Ikke rigtig sådan navn, man burde give tingene, men sådan mere navn, jeg har lyst til at give dem. Og jeg har lavet 64 plus 15 name tags med navnet dut, hashtag pranked. Og så er torden. PS, like videoen. Og det er ikke noget sådan call out til, at I skal like det der video. Det skal I kun gøre, hvis I har lyst. Sådan PS, like videoen, ligesom der står der, ikke også? Yes, yes. Men nej, det er mere til sådan Beduna, eller hvem der ellers ser det, og alt muligt. Prøv lige at se. Så nu kommer de alle til at hedde hashtag pranked. Og så fra torden af, og så ja, like videoen. Som I kan se, så er vores dejlige sådan blæksprutter, var jeg ved at sige. Vores dejlige snemænd, ja, de arbejder hårdt, det gør de. Og de er, der var også noget herinde. De er i gang med at simpelthen at fortære hele det her sted med sne. Over det hele er der sne, både udvendig og indvendig og... Gid lige komme her, fister løgsovsen. Og så placerer jeg også en der. Jeg kan huske de fleste, jeg har placeret. Og der er jo sådan nogen, de er nok døde hen ad vejen. Fordi jeg enten har placeret dem, hvor der er monstre. Eller hvor der kan spawn monstre. Eller de er døde fall damage. Eller et eller andet. Så vi får ikke brugt alle vores name tags. Det ved jeg i forvejen. Det gør vi ikke. Det er ikke mulighed. Men jeg tænker, vi skal prøve. Oj, var der... Okay, jeg har også fået fyldt det herinde. Okay, det har jeg slet ikke set. Og der er der et hul ind. Jamen, det er perfekt. Okay, du er blevet nakket, er det ikke? Og du er blevet nakket. Husk lige at gøre det, de siger, ikke også? PS, like videoen og sådan noget, ikke også? Ej, det er selvfølgelig gas, gutter, det der. Det er selvfølgelig gas. Jeg kender jer. Okay, lad os se her. Er der nogen herinde? Ej, det er sådan en master bedroom. Hvorfor har jeg ikke sat noget græsker herinde? Jeg har ikke engang taget lavet ved den. Vi må håbe, de kommer derind og sviner alt til derinde. Og lad os se her. Er der nogen herinde, vi har glemt? Det er sådan, denne her, den går ret langt ned. Og her mangler de jo sådan sådan et ting til. Men det kommer nok. Det kommer nok. Nogen er døde der, kan jeg se. Offrene. Ja. Totalt meget offer. Og herover er der også noget. Altså, indtil videre så går det godt med at finde dem. De skal bare lade være med at gå ned i det vand der. Fordi det dør de af. Jeg kan også lidt have sagt mig selv, at snemænd de dør af at gå i vand. Torden, brug hovedet. Altså, død. Jeg tænker, hvis vi lader dørene stå åbne her. Ja, for så kan den nemlig gå ud og ind og op og hen og alle mulige veje, hvis de har lyst til det. Og der var der en. Der stod nemlig en ude på verandaen her. Det var der også der. Fantastisk. Held og lykke med at få fjernet det her igen, siger jeg bare. Held og lykke. Jeg håber ikke, det går ind for griefing. Så skal jeg nok hjælpe med at fjerne det igen der. Jeg kan bare ikke lade være med at få det hele tilsnede. Okay, lad os se her. Så der... Er der nogen herinde? Jeg ved, der er flere den her vej. Det ved jeg. Der må være flere den her vej. Ja. Så den der mangler også. Der er der en. Der mangler der en. Og så er der et loft her, hvor der er en på toppen, som vi lige skal... Eller der er nogen på toppen, hvor vi lige skal hen og fikse dem også. Lad os lige se her. Vi mister en masse mad af at gå rundt og navngive snemænd. Det er ikke, fordi vi er ude af form eller noget. Nej. Og navngive snemænd, det er altså vildt hårdt. Okay, lad os se her. Der er også nogle udvendige. Det kan jeg faktisk lige vise jer. Det er vist nemmest, jeg gør her. Fordi jeg er self-touch. Lad os lige se her. Der er nogle udvendige lige her. Der er en der, der er en der. Og så er der også... Og som I kan se, så var der også nogle nede på tagene dernede. Og de er i gang med at få lagt tagene ordentligt. Og så fandt jeg nogle huller her. Og der skal selvfølgelig også være nogle snemænd. Selvfølgelig skal der det, altså. Men lad os se her. Der. Perfekt. Bum. Som I kan se, så er der snemænd over det hele. Og der er sådan modsat med Bimse. Dengang, hvor vi prankede ham ved at lægge en masse kager rundt over det hele. Der viste vi jo ikke lokationerne. Men det er sådan, jeg tænker lidt, at det her, det er så tæt på at være... hvad skal vi sige? Det er så... har vi navngivet dig? Det er så tæt på at være så irriterende, at jeg tænker, de må gerne lige vide, hvor alle græskarne er. Eller alle gulvene er. Det er helt i orden. Det må de gerne. Så hjælper vi dem lidt på vej med at fjerne dem på den måde. Lad os lige se her. Jeg overvejede nemlig at lave nogle skilte, men så tænkte jeg, hvorfor ikke bare skrive sådan i nametagget, at det sådan... Vi mangler stadigvæk 31 græskar, cirka.
Hvorfor ikke bare skrive i det, vi navngiver dem, hvem der har pranket dem? Fordi så skal de gå rundt og fjerne alle sammen. Alle! Alle! Det er også sådan, jeg har været herinde med nogle græskar, som jeg så med villagersne, så er der masser af græskar herinde. De blinder sig simpelthen ind med de her villagers her. Bum. Ja, deres farm kommer ikke til at virke, det er der en ting. Kan vi lige, der er ret trængt herinde, jeg prøver lige at navngive de rigtige herinde. Er der flere, der navngives? Nej, der er der ikke. Kan vi så komme ud igen? Det kan vi godt. Også lige den her vej. Er det ved at blive mørkt? Det er det heldigvis ikke. Okay. Så kan vi da godt nå det. Så kan vi godt nå at navngive alle, inden det så bliver rigtig mørkt. Det var hernede. Jeg kan høre noget. Nå, det er villagers. Det var hernede, hvor det var, at jeg havde proppet nogle gulvløb ned, dog via den vej, der var derovre, men jeg havde ikke lige set det der. Men de døde desværre, sådan er det. Det er ikke alt, og det er det stærkeste, der overlever, så sådan er det. Sådan er det i Minecraft-verdenen, lad os sige det sådan. Men lad os se her, kan vi komme ind her? Kan vi godt her? Okay. Hej Lama, har du dine venner på besøg? Det kan jeg se. Okay, en af dem er død. 100p, en af dem er død. Fordi at der er noget spor af sne. Er sneblod lige her, og så ramte den ned og døde. Ja, okay, så den ene den død. Ej, Lama, det er godt nok ked af at høre. Jeg tror den kom her. Næ, vent. Den burde stadig være live. Fordi, eller hvad? Nej, vi spawnede den her. Og så gik den rundt om her, rundt om ned her. Rundt om her, og... Har du spist den? Hallo, Lama, du kan ikke bare spise den. Okay. Så nu Lehmann har simpelthen spist den der snow golem der. Ja, det kan da også ske, det kan det da. Og vi havde en golem hernede, den er der så ikke mere. Men vi har stadigvæk 21 name tags. Jeg er ikke svært en jænke bare, fordi jeg kan ikke huske, hvor flere af dem er henne. Jeg har gået lost. Jeg kan huske den. Nej, det var ikke en isbjørn her. Det var da vi fandt sneen. Der må være nogen derinde, har vi været. Lad os prøve at gå derhen. Jeg ved, der er nogen herhen. Men der er det så, vi mangler at navngive en hel masse nu, altså 20 endnu. Minus 2 cirka, fordi to af dem døde. Og den der er navngivet. Okay, så nogen af dem er i hvert fald her. Det er en god ting. Det er en god ting. Så der. Og den er navngivet. Og så er der også nogen herhen. Men jeg tror ikke, vi får navngivet alle. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, det er umuligt at finde alle de golems der. Det tror jeg ikke er en mulighed. Oj, der er også en herinde. Go! Kan vi lige... Dig der, nice. Så der er 13. Vi har 13 name tags. Det kan ikke passe, at hele 13 døde. Kan det? Det kan det på sin vis godt. Men jeg tror ikke, 13 døde. Det tror jeg simpelthen ikke på. Vi tager lige et hurtigt kig ind i det her, og ser om vi kan finde nogen. Og hvis vi ikke kan det, så siger vi, at det var det. Der er ikke flere, der skal navngives. Alle de er blevet navngivet. Det er så dejligt, når tingene de går efter planen. Lad os lige se. Jeg tror ikke, vi har været, hvis vi går lidt længere op. Den der har ham navngivet, har vi ikke? Jo, der har vi. Hvis vi går lidt længere op, og så går vi... den her vej, tror jeg. Jeg tror nemlig, vi skippede den her vej. Fordi det var, at vi gik den anden vej før. Så her er der det mindste nogen. Hvad med heroppe? Nej, heroppe har vi været. Har vi ikke? Jeg er rimelig sikker på, at vi har været heroppe. Jo, det har vi. Godt. Så mangler stadigvæk lige nedunder her. Og lad os lige se. Her mangler vi en. Og det var det. Jeg tror, de 10 sidste kan vi ikke finde. Dem siger vi no-go til. Dem siger vi, de er slet ikke sket. Det kommer vi simpelthen ikke til at tale om, Torten. Det er nogen, der ikke har været der. Du har simpelthen lavet for mange name tags. Det er derfor. Det er 100p der. Ej, jeg tænker ikke, det er derfor. Men jeg håber virkelig, at I nød det her afsnit, gutt og gudinder, fordi jeg tænker lidt, at jeg vil slutte afsnittet nu her. Jeg tænkte bare lige, at jeg vil hurtigt ind og prank nogen i dag. Og så i næste afsnit tænker jeg lidt, vi skal sådan arbejde videre på det der tempel der, og få bygget det sidste areal, eller i hvert fald påbegyndt det. Fordi det sidste sådan område på den der, eller på det der tempel der, det er ret stort i forhold til de andre områder. Det bliver jo større og større, jo længere man kommer ned, og nu er vi ved sidste lag. Så det er rimelig stort dernede. Og vi må se, om vi bliver færdige med det i næste episode, eller hvad vi ellers finder på i næste episode. Udover det, så tusind tak, fordi I har set med i dag. Det har været en stor fornøjelse at underholde jer. Kunne I lige afsnittet, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide det en sød eller en konstruktiv kommentar. Og så tænker jeg bare lige, at vi navngiver den her 9 gange, fordi jeg ikke brug for name tags. Bum. Og så ses vi næste gang. Mit navn er Tonskjold. Hej hej.